Paulis udelukkelsesprincip. For at snakke om Paulis udelukkelsesprincip skal vi først snakke om forskellige typer partikler, altså bosoner og fermioner. Bosoner er partikler, der har heltalsspin. Det er f.eks. partikler såsom fotoner. Og vi skal snakke om partikler med halvtalsspin, altså spin en halv, 3 halve, 5 halve osv. Det er partikler såsom elektroner, eller det som man generelt kalder for matter particles. For partikler med halv spin, der gælder det, at deres bølgefunktion er antisymmetrisk, hvilket vil sige, at hvis du bytter om på de to partikler i et system, så skifter bølgefunktionen fortegn. Altså den går fra negativ til positiv og omvendt. Elektroners bølgefunktion kan beskrives med en radiel del, altså den jeg har beskrevet med phi her, og en spin-del, den jeg har beskrevet med chi. Og hvis vi kigger på, hvorfor at elektroner ud fra Paulis' udelukkelsesprincip ikke kan dele samme radielle bølgefunktion, hvis de har symmetrisk spin, er at hvis vi kigger på det, vi kalder triplet state, hvor deres totale spin er 1, både hvis den er tilrettet eller blandet spin, altså spin op, op, ned, ned, eller spin op og spin ned. Så man også kan sige spin plus plus, spin minus minus, eller spin plus minus. For disse funktioner, der lægger man dem sammen, hvilket vil sige, de er symmetriske, altså de har et positivt fortegn, som man kan se her. Og siden at, hvis du siger, at den spin-tilstand er symmetrisk, så ved ombytning af partiklerne gælder det, at den rumlige del af funktionen skal være antisymmetrisk, for at hele funktionen bliver antisymmetrisk under ombytning af partiklerne. Og det betyder, at hvis du har en symmetrisk spinfunktion for dine elektroner i et kvantesystem, så skal den rumlige del få et negativt fortegn, hvis du bytter om på dem. Og hvis du bytter om på dem, og den har et negativt fortegn, vil det sige, at funktionen forsvinder for den samme rumlige funktion, eller radielle funktion for partiklerne, altså de går ud med hinanden. Det vil sige, at siden funktionen bliver til 0, så kan der ikke være elektroner, der har en symmetrisk spintilstand, som overlapper i deres radielle eller rumlige tilstand. Lad os så kigge på, hvis du siger, at spintilstanden er antisymmetrisk, altså det man kalder et singlet state, eller at den totale spintilstand er 0. Der fjerner man, eller minuser spintilstand fra den, og der er kun én mulig singlet tilstand, fordi at hvis du siger spin op, op, minus spin op, op, det giver 0, så den forsvinder og går ud med sig selv, og det samme for spin ned, ned. Så de tilstande findes ikke. Og hvis vi så kigger på vores krav for antisymmetriske partikler fra tidligere, så kan vi se, at hvis vores chi eller vores spintilstand er negativ ved ombytning af partiklerne, så kan vores radielle funktion være positiv, hvilket vil sige, at den godt kan overlappe rumligt for vores to forskellige spintilstande, hvilket vi også kan se, siden at den har skiftet fortegn ved ombytning af partiklerne i systemet. Så det vil sige, at den rumlige del er symmetrisk, og ja, kan dele samme position, hvis vi har en antisymmetrisk tilstand. Nogle konsekvenser af Paulis' udelukkelsesprincip er for eksempel strukturen af atomorbitaler, hvor hvis vi kigger på et atom, der er der to elektroner i den inderste orbital og 8 i den anden osv. Og det kan man se, hvis vi kigger på kvantetallene. For eksempel for det første orbital, altså N1, der er der kun et muligt L, som er 0, og det samme for ML, altså vores impuls og vores orienterings- eller magnetiske kvantetal, hvilket vil sige, at der kun er de to spintilstande tilbage, altså spin en halv plus eller spin en halv minus. Så derfor kan der kun være to elektroner i den inderste skaller. Vi har altså vist her, hvorfor Paulis udelukkelsesprincip er en naturlig konsekvens af den antisymmetriske natur af fermioners bølgefunktioner. Altså at
de er nødt til at have forskellige spin, siden deres spintilstand er antisymmetriske, for at det går op med en rumlig eller radiel bølgefunktion, som gør, at de kan overlappe eller være i samme sted, og forklare strukturen af elektroner i atomorbitaler.